Go. Du kigger på Kanal 12. Første, og det er første afsnit af Urban Survivor. Programmet, hvor det gælder for deltagerne om at komme fra København ud på kastellet hurtigst muligt for at vinde en større pengepræmie. Men det er ikke så nemt, som det lyder. Vi har selvfølgelig udsat flere forhindringer og alle knep, det gælder. Vores første deltager, det er Alexander Vargas. Du er ikke særlig stor, og du er sort. Det er lige meget. Du er med på reglerne. Alle knep gælder. Ja, det tror jeg. Alexander Vargas, du er med på reglerne. Ja. Løbet er i gang. Hvad for løb? Du er så svag, dit sorte svin. Hvad? Hvad kan du? Du er til på målstreg, dit svin. Kom her, hva? Kom her, dit svin. Kom her, nok dig. Og du ser stadig Kanal 12, og vi er i gang med den sidste afslutning på Urban Survival. Og jeg tror sgu, han er ved at være der. Kom så, lille mand! Kom så! Fuck, det havde jeg ikke regnet med! Jeg kan så bare få den der lortespand igennem! Kom så her! Kom så her! Det er flot! Det er flot! Det lykkedes sgu! Han kom igennem! Det er virkelig flot! Hvordan har du det? Var det nemt? Ja, det er lige meget! Det var nemt! Jeg har jo en kæmpe pengegave til dig! 50 kroner! Værsgo! 50 kroner? Ja, og det var alt for det! Kig med igen på Kanal 12 Urban Survival! Vi ses!